I dag er det dagen. I dag er det 3. gang, jeg skal møde hende. Hvor jeg glæder mig til at se hende. Jeg har observeret hende, studeret hende. Jeg ved alt, hvad jeg behøver at bytte. Nu ved jeg, at jeg er klar. Nu ved jeg, at jeg har kontrollen. Jeg tager stille og roligt. Jeg kigger på hende. Hun kigger på mig. Hvor jeg glæder mig. Hendes krop, hendes ansigt, hendes tørklæde. Jeg ved, at jeg har hende. Jeg har hende nu. Jeg ved, at hun er min. Cordelia, det er dog et herligt navn. Jeg sidder hjemme og øver mig selv i at tale, ligesom en papegøje. Jeg siger, Cordelia, Cordelia, min Cordelia. Du er min Cordelia. Jeg kan ikke afholde mig for at smile ved tanken om den rutine, hvorved jeg engang vil i et afgørende øjeblik udtale disse ord. Man bør altid gøre forstudier. Alt skal være lagt til rette. Hvordan skal du få fat på Cordelia? Du voldtager hende! Du har magten! Du er i kontrol! Hun er dit bytte! Du har hende! Nej, jeg kan ikke voldtage Cordelia. At voldtage en pige er ligesom at stjæle et kys. Du kan mærke hendes varme læber, men det vil aldrig betyde noget, for du har ikke vundet det. Det betyder ikke noget alligevel! Voldtag hende! Du er løven! Du har magten! Du er i kontrol! Hvis jeg virkelig er i kontrol, vil jeg ikke voldtage hende. Jeg skal nok få fat på Cordelia. Jeg skal nok overtage hende. Men jeg gør det tålmodigt, og jeg gør det på min egen måde. Cordelia skal vide, at jeg har vundet hende ærligt og redeligt. Jeg skal vide, at jeg har vundet hende ærligt og redeligt.